Godt nytår, alle sammen. Skål. Efter et par år uden fysisk nytårskur har Sønderborg Kommune i 2023 genoptaget traditionen, hvor man inviterer kommunernes erhvervslivs samarbejdspartnere, foreninger og organisationer til socialt samvær med ønsket om godt nytår. Ledsaget af bobler og kloge ord af indlægsholder. Borgmester Erik Lauritsen, fondsdirektør Lars Tvind fra Bitten og Mads Clausen Fond, som formand for Danmarks Idrætsforbund, Hans Nathorp. I DK Syds rapportage opleves stemningen og talerne suppleret af interviews med både indlægsholdere og gæster. Det tager os jo tilbage til den helt overskyggende begivenhed i 2022, Ruslands invasion af Ukraine i februar. Der blev krig i Europa igen, desværre meget nærværende. Mange ukrainere flygtede fra krigens rædsle, og en del af dem søgte også til Danmark, og dermed en del til Sønderborg Kommune. Jeg er stolt af den måde, som borgere tog imod disse flygtninge i Sønderborg. Åbnede deres hjem for ukrainske flygtninge, hjalp med de fornødenheder, der manglede. Tusind tak til Olja, som tog gerne hånd med det. Efterfølgende der er en hel del af disse flygtninge kommet i job, blevet en del af vores fællesskab. Det er de blandt andet, fordi det har været velvilje hos mange virksomheder. Tak for det. Og så for det, det har været et rigtig godt arbejde gøre fra vores jobcenter og de partnere, vi arbejder sammen med. Invasionen og krigen er den primære årsag til en energikrise i Europa, som medført rekordhøje priser og energi samt en høj inflation. Og det er noget, som virksomhed og familie er blevet meget berørt af. Lige nu ser vi svage tegn, heldigvis endnu kun svage tegn, men svage tegn på stigende ledighed. Og så ser vi først og fremmest familie, som har rigtig, rigtig svært ved at få tingene til at hænge sammen. Rigtig mange, som her i julen har måttet ty til den hjælp, man kan få fra forskellige hjælpeorganisationer. Det er godt, disse organisationer er der. Tusind tak for det til jer, som er her derovre. Men det er også trist, at vi er et sted, hvor en krise som den her kan vælte en hel del borgere uæve en kant. Når jeg kigger over den virksomhed, jeg så selv er chef for, så blev kommunens økonomi også vældig udfordret her i 2022. Det nye byråd, som tiltrådte 1. januar, er bestemt blevet mødt af meget store udfordringer. Allerede i foråret 2022 blev det bremset op på alle områder for at kunne afholde vores budgette, og det er en tendens, som er fortsat hele året. Også i budgetlægningen for 2023 fortsatte det her med, at vi skulle virkelig stramme ballerne for at kunne afholde budgetterne og levere den velfærd, som vi stadigvæk gerne vil. Et samlet byråd har taget store og svære beslutninger omkring besparelser. Det vil jeg gerne sige alle i byrådet stort tak for. Jeg er rigtig glad for, at vi som byråd kan stå sammen om de store linjer for Sønderborg Kommune, og at vi kan stå sammen om at løse de store udfordringer. Nu var det jo et helt skidt 2022 trods alt. Det har faktisk været et helt fantastisk år, når man kigger sådan udefra. Jeg vil gerne fremhæve et par af de begivenheder, som har markeret Sønderborg som et helt fantastisk sted. I juni måned, der var Sønderborg værtsby, takket være Danfoss, for det internationale energiagenturs internationale konference om energieffektivisering her og der og i hele byen, i hele kommunen. Og det var den helt ultimative anerkendelse af Sønderborg som det, der bliver kaldt Global Capital of Energy Efficiency. Det er engelsk, og så betyder det verdens hovedstad for energieffektivisering, hvis nogen er i tvivl.
Vi fik ved den lejlighed, men ved mange andre lejligheder i 22, vist, at vi står godt frem med gode eksempler og løsninger til den grønne omstilling. Og gennem arbejde i Project Zero, der har vi nu reduceret CO2-udslippet siden 2007 med 55,4%. Et rigtig flot resultat, som vi skal leve op til i de kommende år, og det bliver ikke nemt, men vi vil, og vi skal. Og så er det klart, at vi kan ikke tage 2022 uden at sætte Tour de France. Altså når der bliver skrevet historiebøger fremadrettet omkring det her område, Sønderborg-området, så vil 2022 stå som et helt specielt år. Året, hvor vi lader veje og omgivelser til målet af tredje etape i verdens største cykelløb. Og ja, det er gavnet halvt år, og man glemmer hurtigt, men når man lige skal skrive en tale og sådan noget, så vælger det lige frem igen, hvor stort det egentlig var. Hvor stort det egentlig var, det Sønderborg præsterede i forhold til den afvikling. Selvfølgelig den 3. juli, men også de 100 dage, der gik forud, hvor rigtig, rigtig mange foreninger, virksomheder, organisationer involverede sig i at varme op til Tour de France. Med en lang, lang række små og store arrangementer. Det er fra cykelringridning på plejecentret til cykelløb ned igennem Sønderjylland, Tour de Syd. Helt fantastisk, og alle skal have tak for at involvere sig. Og man kan tro på tallene, eller man kan lade være, men opgørelserne de viser i hvert fald, at det her genus så meget omtale, så meget værdi, og vil også gøre det i de kommende år. Også til den kommunale organisation vil jeg også gerne her sige, det er helt fantastisk, hvad I har ydet for, at det kunne lade sig gøre. Tak skal I have. I 2022 der blev der også taget en første badestik til Nordborg Resort, som er ganske åben i løbet af 2024, og som vil give turismen endnu en stor vitaminindsprøjtning. Og det går sådan set allerede rigtig godt med turismen. Vi har fået tal, som viser, at langt over 1 million overnatninger har det været i Sønderborg Kommune i den her sommer. Det er helt fantastisk. Og bare som en lille krølle på det, så sendte vi en pressemeddelelse ud i går, som fortalte om 70.000 besøgende i den kongelige køkkenhave i Gråsten. Altså, det er da kun til at blive glad i lovet af. Ellers så har 2022 budt på en beskeden nedgang i vores placering på DI's erhvervsklimaanalyse. Det kan vi selvfølgelig ikke lave med, men vi ligger stadigvæk som nummer 20, og jeg synes faktisk, det er ret flot. Men vi er selvfølgelig ikke tilfredse. Velkald? Nej. Så vi kommer igen. Det er også i 2022 lykkes at få etableret endnu flere uddannelser i Sønderborg Kommune. I den her bygning, gode nye ingeniøruddannelser er skabt i et af de stærke partnerskaber, vi har. Partnerskabet mellem Bitten & Mads Clausens Fond, LINAK, Sønderborg Kommune og SDU. Et fantastisk samarbejde, det er nu udmøntet i det tredje center her på stedet, Center for Industriel Software, som vi forventer os rigtig meget af. Men også en Fredericia Maskinmesterskole, som har etableret sig her. Det forpligter at få nye uddannelse og nye studerende. Det betyder, at vi i de kommende år kommer til at mangle ungdomsboliger. Det er jo et fantastisk problem at have, men det er ikke desto mindre noget, som vi skal løfte, fordi ellers så fejler vi. I 2023 er det klart, at vi må tage bestik af den omverden, vi kigger ind i. Og vi ved ikke, hvor længe den her krisesituation skal stå på. Jeg kan sige, at for Sønderborg Kommunes vedkommende, der har vi som sagt lagt et meget stramt budget, som ikke giver plads til meget store nye projekter, men der er masser af aktivitet og projekter, som er i gang og undervejs.
Vi er lige gået i gang med en kæmpe renovering af Dybelskolen, en af vores kommunens største skole, men også en af de ældre skoler. Vi går i gang nu med den ombygning og ubygning, der skal ske i Skansehallerne. Det sker igen i et partnerskab. Bidner Mads Clausens Fond gav os en gave til det, også til det her projekt, og vi andre har skillingen sammen til resten. Så nu forbedrer vi rammerne, og så ved jeg faktisk ikke, om det er navn for Sønderjyske her, men så har vi selvfølgelig også nogle ret store forventninger til det håndboldhold i fremtiden. Det tror jeg nok, de skal levere, men jeg vil også gerne opfordre til, at vi alle sammen bakker op om det hold. Ikke kun ved at købe billet til nogle af kampene, men måske også om virksomheden. Lige tænkt, er det også et lille sponsorat, jeg kunne byde ind med? Det håber jeg, for det er vigtigt. Ellers så kommer det kommende år til at byde udvikling af Sundgade herhen, udvikling af Augustenborg Havn, og der er vedtaget en flot masterplan for hertugbyernes Augustenborg, som givetvis er en meget langsigtet plan, men ikke desto mindre så ligger den med, og vi kommer til at arbejde på den. Ja, vi har store planer i lufthavnen. Det har vi haft, nogen vil stå og sige, jamen det har I haft længe. Jamen det har vi jo, det er fuldstændig rigtigt, men vi er sådan set også stødt under nogle forhindringer undervejs. Men jeg tror godt, jeg kan love, at vi kommer til at rykke på det i det kommende år. Og så som sagt, så bolige og erhvervsarealer skal vi arbejde på at få endnu flere af, for det bliver det behov for i det kommende år. Til at binde et ordentligt samfund sammen, der skal det en masse frivillig indsats til. Jeg vil gerne i dag sende en særlig tak til alle jer fra de frivillige foreninger, jer som er her i dag, men også jer derude, som virker hver eneste dag for at skabe det her sammenhængende og gode samfund. Selvom jeg ved, at det er rigtig mange foreninger, som kæmper i og med, at der er faldet frivillige fra i den her coronatid, så vil jeg med hæfte mig ved alle de frivillige, der er der, og som knokler hver eneste dag. Tak skal I have. Det kræver stort engagement at give navn af sin kostbare tid til andre mennesker. At være frivillig er også at være solidarisk, og solidaritet er sammenhængskraften i vores samfund. Det er den lim, som binder os til hinanden. Det er vigtigt i foreningslivet generelt, men også specielt i landdistrikter som vores, at fællesskabet lever og udvikler sig, så Sønderborg kan være en hel kommune og et godt sted at bo, uanset hvor man vælger at være. Et andet eksempel på solidaritet, men også på partnerskab, det er det partnerskab, som hedder Sønderborg i arbejde. Partnerskabet, hvor kommunen, virksomhederne, uddannelsesinstitutionerne og fagbevægelsen er gået sammen om at få endnu flere af vores medborgere på kanten af arbejdsmarkedet ind i fællesskabet. Den 20. januar der blev det uddelt for første gang Sønderborg i arbejde prisen og Sønderborg i arbejde mærkatet til de virksomheder, som har engageret sig i det. Jeg vil gerne allerede nu sige, at jeg er alle sammen tak for det engagement. Vi kommer til at hædre de lokale virksomheder, som påtager sig et socialt ansvar, og jeg håber, at rigtig mange af jer vil deltage den 20. januar og bakke op om det initiativ. Rigtig meget af min tale har det med handlet om partnerskabet, samarbejde, og det er det, vi kan. Det er det, vi er alle bedst til i Sønderborg Kommune. Og jeg vil gerne sige jer alle sammen tak for det arrangement, I lægger i fællesskabet Sønderborg Kommune. Godt nytår, alle sammen. Skål.
Nu skal vi høre om traditionen for nytårskur i Sønderborg Kommune. Erik Laugesen, hvor vigtig er traditionen med det årlige nytårskur her i Sønderborg Kommune? Ja, det har jeg måske også selv overvejet en gang imellem, hvor vigtigt er det egentlig. Men i dag, hvor det har været et par år, hvor vi ikke har kunne holde det her, der blev det tydeligt for mig, hvor vigtigt det egentlig er, at vi lige samles og krydser tværs alle de aktører, som er i Sønderborg Kommune, som i nogle samarbejde og i nogle partnerskaber er med til at løfte den her kommune. At vi det, ja, for det første glæder sig over det, vi har skabt, men også love hinanden, at vi er sammen om det videre. Det er vigtigt. Du nævnte i din nytårstale den internationale klimakonference. Hvor vigtig ser du den? Jamen altså, for det første er den vigtig for Danmark, at det er i Danmark, man lægger den slags konference. Det er et stempel på, at Danmark er i førersædet. Og at det så bliver i Sønderborg Kommune, det er selvfølgelig en ekstra cadeau til os som kommune, men først og fremmest til Danfoss for deres gående i front på den grønne omstilling. Det er en enorm anerkendelse. Det er den ene del af det, som har med den grønne omstilling gået. Men den anden del af det er, at vi er nået til et sted, hvor Sønderborg kan løfte den slags konference, tiltrække dem, men også afvikle dem på en rigtig god måde. Det giver nogle helt nye muligheder for os i fremtiden. Vi noterer os, at befolkningstilvæksten den er positiv i Sønderborg Kommune nu her per første i første 2023. Hvordan hænger befolkningsudviklingen og så udbygning af studiemiljøet? Hvordan hænger det sammen? Altså det hænger jo i hvert fald sammen på den måde, at hvis ikke vores virksomhed, vores mange stærke virksomheder, kan få den arbejdskraft, de skal have, så vil de begynde at lægge produktion andre steder hen. Det vil igen trække nogle arbejdskraft andre steder hen. Så det her det er en modsatte spiral. Vi sørger for, at der er nogle unge mennesker at tage af. Det betyder, at en virksomhed godt tør satse i Sønderborg, fordi der er nogle uddannede unge mennesker, som man kan tage af, som gør, at virksomhederne godt tør at etablere sig her, eller tør at blive her. Den ene del, og den anden del er jo helt kontant, at hvis de unge mennesker de får en god uddannelse her, og en god oplevelse i den tid, de studerer her, jamen så er der en rigtig stor chance for, at de med et godt job i hånden ved nogle af vores stærke virksomheder, også vælger at bosætte sig her. Men det kræver jo, at der både er boliger til dem, men det kræver, at der er oplevelse, at der er et ungeliv, og der er et kulturliv. Så der er mange elementer, der skal spille sammen, men det er jo det, vi kan. Sådan sagt i overordnede termer, hvad er i grund status for Sønderborg Kommune? Overordnet set, så er Sønderborg Kommune, står vi rigtig godt. Vi står rigtig stærkt, som sagt, med en lang række virksomheder, som arbejder inden for det, som verden efterspørger i fremtiden, altså grøn omstilling. Det betyder, at vi kan tro på, selvom det kommer krisen bider sig fast lidt, så er vores virksomheder gearet, og de er på de markeder, som også vil være aktuelle om 5 år, om 10 år. Det er den ene del. Den anden del er, at vi står der, hvor det er attraktivt. Det kan man se på befolkningstallet. Det er attraktivt at flytte hertil. Man vil godt bo i Sønderborg Kommune. Trods det, jeg siger om vores virksomhed, så vil vi komme til at se en vis afmatning, og vi vil se en lidt stigende arbejdsløshed. Og hvor meget og lidt det bliver, det afhænger jo af mange ting. Det er den ene del, og den anden del er jo så, at dem, som så mister deres job, eller får rigtig svært ved at få et, det er jo dem, som i forvejen har det svært. Og der vil vi se nogle familier, som får problemer. Vi vil givetvis se nogen, som må sælge deres hus, fordi de ikke kan betale mere. Og det er jeg rigtig bekymret for. Hvad ser du særligt frem til af højdepunkter i 2023? Nu har de stået i kø de sidste par år, de store events og de store arrangementer osv. Det bliver der lige knap så meget af de næste par år. Det er jo ting, som skal planlægges lang tid i forvejen osv. Der bliver ikke så mange af dem i 23 og 24. Det jeg ser mest frem til, det er, at vi har nogle nye boligområder, nogle nye projekter undervejs.
Sundgade-projektet hernede, glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvad vi får ud af det. Augusten, hvor den udviklingsplan og den masterplan, vi har udviklet, det er, hvordan kan vi komme afsted med den, det kan blive så fantastisk. Og på den måde, der har vi nogle spændende projekter undervejs. Vi har også en ladegård, som inden ret længe blev tømt, og vi kan komme i gang med at udvikle det projekt. Så der er masser af spændende projekter undervejs, men lige på eventsiden, der er det måske lige et slip de næste 1-2 år. Det er nogle langsigtede projekter, der er på vej, men du håber på fremdrift i 2023 i jamen, alle projekterne. Jamen det gør jeg helt sikkert. Altså, man skal jo en gang imellem af krig, sker der jo også nogle ting, som går vores vej. Altså priserne, de begynder trods alt at gå lidt ned igen. Priser på byggerier, som har været kørt meget op, og nogle projekter, som har været udskudt, fordi priserne var så høje, kan vi måske håbe på at kunne trække lidt frem igen. Så jeg er virkelig fortrøstningsfuld. Det skal nok blive rigtig spændende år i 2023. Næste taler er fondsdirektør Lars Tvind fra Bitten og Mads Clausens Fond. Jeg vil starte med at sige, at jeg er faktisk utrolig stolt over at bo i Sønderborg. Fordi hvad der ikke er sket, som Erik også nævnte flere gange over det sidste år, det er altså fantastisk. Vi er kommet på landkortet med at være et attraktivt sted at bo. Vi er begyndt at blive meget mere en uddannelsesby, end vi var før. Som også nævnt, turismen begynder at blomstre. Og så kan det godt være, at vi er røgnet fra en 15. til en 20. plads. Men vi skal huske på, i 2015 var vi nummer 96 på DI's erhvervsbarometer. Så med andre ord har vi rigtig god momentum, og det er jo det bedste at have, når vi vil videre herfra. Inden jeg lige springer ind i, hvordan Bitten & Mads Clausen-fonden ser fremtiden her i Sønderborg, så vil også, som nogle af jer nok har bemærket, så er der sket nogle ændringer også i fonden, hvor vi er gået fra nu anden generation til tredje generation. Per Have har taget over efter Peter Clausen, jeg har taget over efter Per Have, og vi har tre medlemmer af Clausen-familien repræsenteret i bestyrelsen. Det er Mads Clausen, Jørgens søn, det er Mads Peter Clausen, Peters søn, og Jens Martin, Skibsted, der er Bentes søn. Og hvad betyder det så? Begynder vi nu at se nogle ændringer med hensyn til, hvad fonden står for? Og der kan jeg med ro i sind sige, nej, det gør vi ikke. Der er ingen ændringer i kurs. Og det betyder, Danfoss har stadigvæk headquarter her i Sønderborg Kommune. Det bliver vi ved med at have. Og det er stadigvæk bevare og styrke beskæftigelsen omkring Danfoss headquarter her i Sønderborg. Så med andre ord er der ikke nogen ændringer. Betyder det så, at anden generation de går på pension? Der kan jeg også med ro i sind sige, absolut ikke. Som nogen af jer har bemærket, Jørgen er her i dag. Jørgen vil være lige så aktiv, som han var før, og med lige så meget ild i øjnene sikre, at vi fortsætter den her rejse, som vi har, også med Jørgen ved førersædet. Så og hvad er det så, Bitten & Mads Clausen fokuserer på fremadrettet? Tre ting. Samarbejde, samarbejde, samarbejde. Og det var lidt tilbage til det, Erik også snakkede om. Først og fremmest et supert samarbejde med kommunen, med uddannelsesinstitutioner. Det er ikke kun SDU, det er også EASV, det er EUC, det er Gråsten Landbrugsskole, fordi vi skal være tættere på alle uddannelsesinstitutioner. Sønderborg Kommune skal være en uddannelseskommune endnu mere, end vi er i dag. Og så ikke mindst også et tæt samarbejde med erhvervslivet. Og nu nævner jeg nogen, det er Linak, BHJ, BALS, RALSI, OJ, det er Brødrene Evers, Helsam, Møller Gas Equipment, Frontmatic, Petersen Tejl, Saab Danmark, SIP, Bitzer, Sonfor, Agramco osv. Vi er rigtig, rigtig mange, der kan løfte i flok. Og hvad tror vi så på ved BMC? Vi tror på teamsport. Vi tror, den eneste måde, vi kan komme videre på, det er langsigtede samarbejdsmodeller. Det er OPP-samarbejdet. Og igen, det er vigtigt at få så mange med som muligt, fordi 5 løfter bedre end 4, og 100 løfter bedre end 90. Så det er fællesskab, det er løfte i flok, det er der, vi når længst. Og hvad er det så, vi arbejder efter, sammen med så mange som muligt? Det er faktisk, at vi skal have tilstrækkeligt antal flere kompetente personer til kommunen, for at ansætte dem i vores virksomheder. Fordi som Erik også skrev i sit nytårsbrev, vi står faktisk i en situation, hvor ledigheden i Sønderborg er historisk lav i Sønderborg Kommune.
Og det betyder, at vi skal have flere folk hertil i den arbejdsduelige alder. Og det betyder, at vi skal have flere tilflyttere til. Det positive er, at 2022 blev faktisk et vendepunkt. Jeg tror, at vi fik 702 flere borgere til byen, end vi havde, og vi havde en prognose, der var minus 200. Så vi er i gang, men vi må også sige, at hvis vi vil fortsætte det her, så er det super vigtigt, at vi kommer i gang. Og et af de områder, vi også kan sige, at vi har super succes med, Erik nævnte, det er SDU. Det er her, vi står i dag. Det er, hvor vi nu forventer med den nye uddannelse, softwareuddannelse, forventer vi i løbet af 3-4 år, at der går mere end 2.000 studerende her på universitet. Prøv at gå 6-7 år tilbage. Der var det stort set ved at lukke ned. Der var ikke rigtig noget, der fungerede helt. Nu er vi op og være nok det bedst fungerende universitet uden for storbyerne, uden tvivl. Vi har da et større teknisk fakultet end Odense her i Sønderborg, hvilket i sig selv er bemærkelsesværdigt. Og så har vi frem til 2025 1.500 ingeniører, der bliver færdiguddannet herfra. Og tænk på, hvis vi kunne holde den 75% fastholdelsesgrad, at vi kan holde på 75% af de ingeniører, der bliver færdige. Hold da kæft. Så er vi altså godt i gang med en befolkningsvækst, der vil noget. Det er jobgaranti, det er alt det, vi står for. Men det er noget af det, vi med stolthed kan sige, hold da kæft, hvor er det godt gået. Og skulle vi ikke prøve at køre det videre med EASV, EUC, Maskinmesterskolen og Gråsten Landbrugsskole? Vi har noget, der fungerer rigtig godt, og vi vil være en uddannelseskommune. Vi kan ikke nøjes kun med studerende. Vi skal også have tilflyttere til udefra. Og tidligere var det, man gik og sagde, jamen har vi de rigtige job, så kommer folk. I dag er det cirka kun 10% af folk, der flytter kun på jobbet. 90% flytter til et sted, der er et attraktivt sted at bo. Og attraktivt sted at bo, hvad betyder det så? Det betyder reelt, at vi skal have super gode skoler. Vi er i gang. Det er både folkeskoler, men det er også friskoler, det er internationale skoler, det er tyske skoler. Der er vi godt i gang. Det må vi ikke slippe. Så betyder attraktivt kulturliv, der er vi også godt i gang. Det skal vi fortsætte med at gøre. Og sidst men ikke mindst, så er det attraktive boliger. Folk flytter ikke til, hvis de ikke kan finde et attraktivt bolig. Og det er jo ikke attraktivt bolig, hvad det er for studerende, er det kollegier. For første gang familie er det et sted, for veletablerede noget andet, og så videre. Men vi skal have boliger nok. Og det er ikke kun her i Sønderborg by. Det er i Sønderborg by, det er i Augustenborg, det er i Nordborg, og det er de steder, men vi skal have flere attraktive boliger. Og det er også noget af det, som Bitten og Mads Clausen Fond vil gerne gå ind i samarbejde med andre og sikre, at vi har endnu mere fokus på, at det her det skal være et attraktivt sted at bo. Og når det så er sagt, så skal vi selvfølgelig også vækste, for nu har vi folkene. Nu har vi nogen, der vi kan ansætte, når der er der til. Og der er det for os allafgørende, at vi fortsætter med at udvide lufthavnen. Vi ønsker på ingen måde, at vi får en ny midtjysk lufthavn, Karup. Og nu har jeg snakket, nu kommer jeg selv fra Herning, jeg har talt med mange folk, hvor de siger, ja, havde vi det bare vidst det, så havde vi nok gjort noget. Og vores læring, tror jeg igen, jo flere, der støtter op om lufthavn, jo flere, der kan se den her som en super vigtig infrastruktur, jo større sikkerhed er også for det, vi får den udviklet til det, den reelt skal være, for den er altafgørende for os. Og så sidst, men ikke mindst, the global capital of energy efficiency, som Erik snakkede om. Vi er den kommune, ikke bare i Danmark, men i hele Europa og nok i hele verden, der bliver set på for dem, der ønsker en intelligent, hurtig, kostoptimal CO2-reduktion. Det skal vi holde fast i. Vi skal holde fast i, at vi videreudvikler, men vi skal også sikre, at vi begynder at få flere jobs omkring det. Vi får flere virksomheder hertil, og dermed også være en virkelig vækstskaber. Og der tror jeg også med Project Zero, vi er rigtig godt i gang, og det skal vi holde fast i som et af det. Så konklusionen for, hvad er det, BMC har fokus på fremadrettet, det er, vi er en del af det team, der er 100% bakker op omkring videreudvikling af Sønderborg. Det fede er, vi er på vej opad. Det værste, det tungeste, det er altid at komme op af kurven igen. Det er vi. Vi ønsker partnerskaber. Der skal være plads til alle. Vi ønsker, og det er nok det vigtigste, vi skal anstrenge os. Vi skal virkelig anstrenge os. Fordi alle kommuner i Danmark, de sidder nok med nogenlunde de samme visioner, som vi gør. Og det er sgu nok ikke kun i Danmark, det er i hele Europa. Så dem, der anstrenger sig mest, dem, der arbejder bedst sammen, det bliver vinderne.
Og det har vi set, vi kunne. Og det er også det, vi går ind for her. Alt for at anstrenge og blive ved med at søge det partnerskab, og blive ved med at løfte i flok, og så tage den derfra. Og hvis vi gør det, så kan vi faktisk være med til den vision, som Sønderborg Kommune har, som er fuldstændig rigtigt. Nu skal vi jo bare have implementeret. Og det er det, vi i fællesskab med alle jer vil stå bag om, og så sikre, at det kommer til at ske. Så vi fremadrettet får et Sønderborg, der er endnu mere attraktivt end det, vi har i dag. Og det siger altså noget, for vi er rigtig godt på vej. Men det vil jeg gerne ønske alle sammen rigtig godt nytår, og tak skal I have. Lars Tveen, fondsdirektør for Bidner Mads Clausens Fond. Du nævnte i dit indlæg, at du er stolt af at bo i Sønderborg. Kan du uddybe det? Ja, altså nu har jeg tidligere været på Danfoss i rigtig, rigtig mange år og været stort set hele verden rundt og været i rigtig mange forskellige byer. Det, jeg ikke har oplevet lignende, som jeg ser i Sønderborg, det er den evne, vi har til at samarbejde. En tillidskultur, og hvor vi 1+1 giver mere end 2, hvor vi tror på hinanden. Og det er for mig noget af det, der gør mig stolt, specielt så når også resultaterne begynder at komme omkring det attraktive ved at bo og i Sønderborg. Du nævnte også noget omkring kvalificeret arbejdskraft, og du brugte også ordet jobgaranti. Ja. Hvad ligger der i det? Altså det vi har set, specielt hvis vi starter med SDU, har vi jo i lang tid set et kæmpe behov. Nu har vi store virksomheder i området, Danfoss, Linak, Saab, Bits osv., så der er rigtig mange, der har et behov. Og det, vi har været dygtige til hernede, det er at få et super tæt samarbejde mellem erhvervsliv og imellem universitetet. Og der, hvad er vigtigt, når man studerer, og der er mange udenlandske studerende, at få ind, jamen det er, at man får en god oplevelse, man bliver connected med erhvervslivet så tidligt som muligt, får sin studenterjob, der kan skrive sine specialer der, og derved pludselig finder det som helt naturligt, at når man er færdig, så arbejder man videre i området. Fordi det er det altafgørende for os her i Sønderborg. Bidner og Mads Clausen, fonden har i de senere år støttet meget op om udvikling i Sønderborg Kommune. Kan du fremhæve nogle særlige resultater ud af de støttefunktioner? Jamen, det vi er mest stolt af, som vi næsten ser som diamanten hernede, det her, vi står i dag, det er SDU Sønderborg. Fordi hvis vi ikke har et sted, hvor vi uddanner kompetente medarbejdere, jamen så kan Danfoss headquarter heller ikke blive liggende hernede. Derfor har vi været super stolte af det samarbejde, vi har haft mellem kommunen, Sønderborg eller Danfoss, BMC, Linak og SDU. Det har vi. Og det andet er selvfølgelig også, at hvis vi ser hele havnefronten hernede, hvor vi også har været inde, fordi vi vil jo ind og sige, skal Danfoss headquarter ligge i Sønderborg? Hvis det er ja, så bliver vi nødt til at gøre en enorm indsats for også at understøtte samfundet, så vi har en fremtid sammen. Og det er det, vi har gjort nu, og det er det, vi er rigtig stolte af. Bidner Mads Clausen Fonden er jo det er en stor pengetank. Hvilke typer aktiviteter vil man særligt støtte fremadrettet? Men det er igen, vi er til missionen for Bidner Mads Clausen Fonden, det er, at vi gør det, der er til gavn for Danfoss. Danfoss ligger her med hovedkvarter her, så vi vil gøre alt og gøre det et attraktivt sted at bo, attraktivt sted at studere, attraktivt sted at arbejde. Men det er ikke kun omkring Danfoss. Vi skal lave et samfund, der vokser, der er attraktivt at komme til. Så det er det, der er vigtigst for fonden i øjeblikket. Hvad er geografien på det samfund, du omtaler? Det er Sønderjylland. Vi starter med Sønderborg Kommune, men vi har Sønderjylland, de 4 kommuner hernede, som værende vores geografiske område på nuværende tidspunkt. Her til sidst, hvor ser du de særlige udviklingsmuligheder for både Sønderborg og Sønderjylland som helhed i årene fremover? Jamen, jeg tror, hvis vi tør at blive ved med at have det her tætte samarbejde, så tror jeg hele den grønne rejse omkring, hvordan igen
hurtigt, intelligent og kostoptimalt kan du få CO2-reduktionen gennemført. Det er noget, vi er kommet rigtig langt med i Sønderborg omkring energieffektivitet, omkring sektorkobling. Det er noget, der er brug for overalt i verden. Så kan vi få alverdens, det er borgmestre, det er alle mulige andre, ikke politikere, hertil at blive interesseret i at genskabe det, vi har gjort her, så er vi kommet rigtig, rigtig langt. Og det er jo det, jeg også nævnte, siger, altså blive kaldt The Global Capital of Energy Efficiency af CEO'en for IEA, så har du leveret noget, som meget få andre kan gøre. Har du noget gæt på befolkningstilvæksten i Sønderborg Kommune og i Sønderjylland som helhed inden for de næste 4-5 år? Jeg har en ambition omkring Sønderborg Kommune, som jeg håber på kan vækste 5.000 personer i forhold til den udvikling, som Danmarks Statistik har lagt frem. Og vi er begyndt, som også nævnt, men det kræver, at igen vi anstrenger os, fordi vi er ikke de eneste, der ønsker det her. Og formidling er nogle gode fortællinger herfra. Netop. Sidste taler under årets nytårskur er Hans Natop, formand for Danmarks Idrætsforbund. Tak for det. Dejligt at være her. Det kan godt være, at jeg er en af de vigtigste for idrætsmændene, men jeg er ikke den højeste. Idræt skal have en markant plads hos alle danskere gennem hele livet. I fællesskaber, på og uden for banen, og gennem oplevelser, der begejstrer og samler Danmark. Og hørte jeg så lige nogen, der sagde Tour de France eller Royal Run, eller alt det arbejde, som foregår i dagligdagen, der hvor vi samles og glædes ude i idrætsforeningerne. Det er lige læst op for jer, det er vores vision i Danmarks Idrætsforbund. Det er kernen i det arbejde, som frivillige ildsjæle hver eneste evige dag udfører i de knap 9.000 foreninger, som er en del af DIF-idrætten rundt i hele landet. Foreningsidrætten har været udfordret de seneste år. Først gennem den coronapandemi, vi har overstået, og nu har vi så fået en energi- og inflationskrise. Det udfordrer både foreninger, og det udfordrer kommuner. Heldigvis så har corona vist os, at vi har et stærkt og vi har et vigtigt foreningsliv. Og måske stærkere, end vi lige gik og forestillede os. Foreningsidrætten, foreningslivet, det er en samlende kraft i lokalsamfundet. Det er en kraft med stor betydning for vores trivsel, og det gælder både børn og det gælder voksne. Og hvordan ser det så ud for foreningsidrætten lige nu, hvor vi går fra den ene krise til den anden, eller skulle vi ikke heller vælge at kalde det sådan den ene udfordring til den næste? Overordnet set så står foreningsidrætten stærkt. Vi har vendt nedgang i medlemstallene under coronaårene til, at vi nu har stigende medlemstal. Vi ser en tendens til, at idrætsbilledet det begynder at normalisere sig efter corona. Flere og flere vender tilbage til foreningsidræt. Vi ser også flere foreninger, som bidrager til at løfte både samfundsmæssige udfordringer inden for børn og unges trivsel, bæredygtighed og arbejdet med socialt udsatte. Det er vi selvfølgelig glade for, stolte af. Jeg er super stolt over det. Men foreningsidrætten er påvirket af de seneste års nationale og globale udfordringer. Mange foreninger giver udtryk for, at de er udfordret i at finde frivillige hænder til at løfte hverdagens opgaver. Det er svært at vurdere, om den samlede frivillighed er mere udfordret end tidligere. Men det ændrer ikke på, at mange foreninger giver udtryk for, at de er presset. Der er for mange opgaver til for få hænder. Det er sådan, at frivilligheden, de frivillige, det er fundamentet for både drift og udvikling i vores foreninger. Det frivillige foreningsliv. Og derfor har vi fra Danmarks Idrætsforbund, fra DIF, stor fokus på netop dem. I weekenden hyldede vi alle de frivillige i Sport 2022 i Herning, som blev transmitteret live på DR1. Nogle af jer så måske med, da årets forening og årets frivillige ildsjæl blev hædret, og da de mange tusind gæster i den fyldte Jyske Bankboks rejste sig op og hyldede foreningsidrætten, i særdeleshed de frivillige foreningsidrætten. Men vores frivillige fokus, det er ikke kun skåltaler. Vores analysefolk, de indsamler løbende data, så vi bliver klogere på, hvilke styrker og udfordringer, der er ved at være frivillige. Og frivillige, de spiller en kolossal rolle
i det politiske program, det som er vores overordnede strategi i DIF-idrætten. Vores ambition er at gøre DIF-idrætten til det bedste sted at være frivillig. Og vi arbejder lige nu intenst på en række initiativer, der skal føre den ambition ud i livet. Det vender jeg tilbage til lidt senere. Foreninger og kommuner er udfordret på den nuværende energi- og inflationskrise. Mange kommuner har holdt hånden under idrætsfaciliteterne, og dermed også foreningerne. Tak. Selvom vi ved, at det i nogle tilfælde er en bekostelig affære. Mange foreninger og specialforbund har frygtet, at deres faciliteter blev lukket ned, og de lokale fællesskaber blev udfordret endnu en gang. En begrænset lukning, eller i værste fald en fuld lukning af faciliteterne, vil uden tvivl forstærke de konsekvenser fra corona, som vi har set. Mistrivsel blandt børn og unge, der må undvære deres foreningsaktivitet, og frivillige, der forsvinder. Derfor så skal der lyde en rigtig stor og rigtig tak for at prioritere det lokale foreningsidræt i de perioder, hvor den er særlig udfordret. Jeg kan vel så også tillade mig at sige, at vi i det store perspektiv har en fælles interesse i at holde foreningsidrætten åben så længe som muligt. I DIF-idrætten har vi selvfølgelig en naturlig interesse i, at alle foreninger kommer bedst muligt igennem energikrisen. Vi opfordrer derfor til, at man i foreningsidrætten prioriterer energirenoveringer, og at foreningerne er i tæt dialog med deres kommuner om, hvordan de eventuelt kan opnå støtte økonomisk i anden støtte til at gennemføre det arbejde. Og ligeledes så opfordrer vi selvfølgelig foreningerne til at tage en dialog med deres medlemmer om, hvordan kan man bidrage til en mere bæredygtig drift. Det gælder selvfølgelig også de foreninger, der er i kommunale faciliteter. Vi er i samme båd, hvad det angår. Og kan man flytte bare en lille smule i adfærd, så flytter man rigtig meget i flok. Som nævnt tidligere, så arbejder vi fokuseret på, at det skal være attraktivt at være frivillig i foreningsidrætten. Konkret så skal vi jo mindske, som vores regering også siger, bureaukratiet for foreningerne, særligt omkring GDPR, og ikke mindst bankernes meget vigtige, men også meget besværlige regler for at stoppe hvidvask. Men foreningsidrætten skal jo også have blik for de benspænd, som vi selv skaber gennem fastgroede vaner og rutiner. Sammen med DGI har vi iværksat en større undersøgelse af foreningsfrivilligheden og de udfordringer, som foreningerne oplever. I DIF har vi fuld fokus på fremtidens foreningsidræt. Derfor er frivillighed et af de strategiske flagskibsprojekter, som vi kommer til at lægge rigtig meget tryk på de kommende år. Vi arbejder med tværorganisatoriske nye modeller. Vi prøver på at afsøge tendenser. De tendenser, der viser, hvordan idrætsbilledet hele tiden kommer under pres i et samfund, der er under konstant forandring. Både idrætsaktive og frivillige stiller større krav til, hvordan man kan udøve og være engageret i idrætten. Hvilke oplevelser, hvilket udbytte, hvilke fællesskaber kan man forvente at få igen gennem sin deltagelse? Spørgsmålet, det stiller krav til foreningerne. Kampen om folks tid, den er blevet skærpet, og der er mange flere tilbud end nogensinde før. Foreningerne skal i fremtiden kunne skabe endnu mere interessante værditilbud til medlemmerne. Foreningerne skal være klar til selv at ændre på alt, lige fra organisering til de konkrete idrætstilbud. Foreningerne skal give medlemmer gode muligheder for at engagere sig, og de skal være åbne for, at man kan påvirke og udvikle det, som man som menneske, som medlem, brænder for. Foreningerne skal med andre ord kunne meget mere end blot afvikle den gode idrætsaktivitet. De skal i lige så høj grad skabe oplevelser og mening gennem fællesskabet. En øvelse, som ikke nødvendigvis er særlig nem i en forening, som traditionelt har haft en fast rytme og struktur igennem mange år. Men måske kan lige præcis den omstillingsparathed være med til at udvikle nye gode fællesskaber og nye medlemmer i foreningerne. Kommunerne spiller her en væsentlig rolle. Kommunerne skal understøtte foreningerne i at tilpasse sig fremtiden. Udover at tydeliggøre foreningerne og de frivillige store betydning for lokalområdet, så skal kommunerne også tage et aktivt valg om at prioritere arbejdet med foreningsidrætten og frivilligheden. For eksempel ved at understøtte nye tiltag i foreningerne og være nysgerrig på, hvilke behov og ønsker, der kan realiseres med hjælp fra kommunen. Ligesåvel som foreningerne skal være omstillingsparate og åbne for nye input. Ligesåvel så håber vi, at kommunerne vil være det, når foreningerne efterspørger hjælp.
til at udvikle sig og til at komme på fod igen efter de udfordringer, vi har haft. Fra DIF's side skal vi selvfølgelig fortsætte arbejdet med at gøre det mere attraktivt at være frivillig. Vi skal styrke kompetenceudviklingen af vores frivillige. Vi skal gøre det tydeligt, hvilken værdi de frivillige skaber i foreningerne, og ikke mindst, hvilken værdi det skaber for den enkelte at være frivillig. Vi vil også igangsætte en række foreningslaboratorier, hvor vi i samarbejde med foreninger og forhåbentlig også kommuner skal eksperimentere og afprøve nye foreningsformer, som kan gøre os alle klogere på, hvordan foreningerne kan se ud og hvordan de kan arbejde i fremtiden. Og vi fortsætter naturligvis vores eksisterende arbejde med at styrke den lokale foreningsidræt gennem vores tætte og løbende samarbejde gennem 62 specialforbund, kommunerne og DGI. Frivilligheden er krumtappen i dansk foreningsidræt, og det er også afgørende for et andet af vores flagskibsprojekter, fremtidens idræt for børn og unge, vores råstof. Vi har i DIF-idrætten store ambitioner om at give børne- og ungeidrætten et gevaldigt løft i de kommende år, og dermed levere et endnu større bidrag til børn og unges trivsel, end vi allerede gør. Derfor kommer vi løbende til at lancere en række indsatser, som skal højne kvaliteten i tilbudene til vores 800.000 børne- og ungdomsmedlemmer. Det kommer både til at handle om at kompetenceudvikle den kompetente voksne, træneren, pædagogen. Det kommer til at handle om at få gamerne, som er en stor del af ungdomskulturen i dag, integreret endnu mere i foreningsidrætten. Det kommer i det hele taget til at handle om kvaliteten i de sunde fællesskaber. Men det handler også om at styrke samarbejdet på tværs af foreninger, så vi bliver endnu bedre til at give børn og unge det rigtige og det attraktive tilbud i foreningsidrætten. Hvis Emilie på 10 år bliver træt af at gå til gymnastik, så skal hun hjælpes videre til naboforeningen i en anden idrætsgren. Hun skal ikke tabes ud af idrætten, bare fordi gymnastik ikke passer. Vi skal også arbejde endnu mere målrettet på, at de unge har en demokratisk stemme i foreningsidrætten, og forhåbentlig derigennem udvikle fremtidens ledertalenter inden for den verden, vi alle sammen holder af, og som binder vores samfund sammen. Og apropos udfordringer og de unge. En af de helt store samfundsudfordringer, det er de 45.000 unge, som i dag er parkeret på samfundets sidelinje, uden at være i hverken uddannelse eller beskæftigelse. De udgør en alvorlig gordisk knude, som det, trods ihærdige forsøg, desværre ikke lykkes at få løst op endnu. Det er trist. Det er trist både for samfundet, og det er ikke mindst trist for den enkelte unges livskvalitet og trivsel. Vi skal derfor tænke nyt og anderledes for at løse den knude op og få de unge ind på banen. Og her kan et samarbejde mellem civilsamfund, den professionelle sportsverden, var der nogen, der sagde sønderjyske, fonde og kommuner, kom til at spille en afgørende rolle. Helt aktuelt har vi gennem noget tid arbejdet på projektet Idrætten skaber beskæftigelse, hvor vi sammen vil udnytte potentialet i idrættens forpligtende fællesskaber, de engagerende fællesskaber, eliteidrættens fascinationskraft og ligaklubbernes erhvervsnetværk. Mange af jer, der står her. Et stadion kan nogle gange noget helt andet end et jobcenter. Det ved vi fra udlandet, og vi har allerede selv gjort erfaringer i det med vores veteranmatch, som I måske har hørt om. Her har vi gennem 2 sæsoner inviteret ledige soldaterveteraner ind i den fascinerende verden i Superligaen, Isligaen og Håndboldligaen, og matchet dem med erhvervsvirksomheder, der er med i klubbernes netværk. Sønderborg i arbejde kunne gå hånd i hånd med det. Adskillige veteraner, der stod uden for arbejdsfællesskabet, er på den måde kommet ind på jobmarkedet, og konceptet har udviklet sig gennem et tæt samarbejde mellem DIF som civilsamfundsaktør, Grundfosfonden som økonomisk bidragsyder og kommunerne, der baner vejen til de ledige. Samme model kommer vi nu til at bruge over for de unge ledige. Først og fremmest fordi det har betydning for de unges trivsel, og dernæst for samfundet, både økonomisk og ikke mindst fordi vi får brug for deres arbejdskraft om ganske få år. Fra vores side er vi klar til at tage medansvar for Danmark, og selvom foreningsidrætten de seneste år har været udfordret, så ser jeg altså stærkt optimistisk på foreningsidrætten med potentialer til, den har potentialer til at spille en endnu større rolle i samfundet, både lokalt og nationalt. Skal vi indfri potentialerne, så kræver det, at vi alle formår at være omstillingsparate, lytte til de mennesker, vi vil engagere, hvad enten det er som udøver eller frivillige, og vi skal sammen holde skarpt fokus på den værdi, som vores frivillige og vores foreninger skaber. Tak til alle jer, som både i erhverv, som kommune, i foreningsidrætten, får det til at ske. Og så vil jeg gerne sige en helt personlig tak
til foreningsidrætten i Sønderborg, og alle jer, der gennem mange, mange år har bakket op omkring det. Jeg har boet mange år væk fra Sønderborg, efterhånden så mange, at folk begynder at sige, at jeg kommer fra Fyn, at jeg er fynbo, men jeg er fra Sønderborg. Skål. Og godt nytår. Hans Nattop, med henvisning til dit indlæg her på Nytårskuren 2023 i Sønderborg. Hvordan ser fremtiden ud for Forenings Danmark? Den ser godt ud. Der er et stort potentiale, og medlemmer begynder at søge tilbage i foreningsidrætten. Jeg er sikker på, at med den opmærksomhed, som der er kommet efter corona på det, som foreningsidrætten gør for sammenhængskraften i lokalsamfund, så vil der også blive lagt ekstra kræfter fra alle sider i at skabe en god udvikling af foreningsidrætten, foreningsfrivilligheden. Det kommer vi til at investere mange kræfter i. Hvordan ser du, hvilke særlige udfordringer står de danske idrætsforeninger og sportsklubber overfor? De står ude lige nu i en konkret, meget konkret udfordring, en krise med energi- og inflationskrise. De står også over for en udfordring, hvor de skal forandre sig i forhold til de nye krav, som der kommer i de yngre generationer og i samfundet som helhed, med at være meget mere dynamiske og til meget mere omstillingsparate i forhold til de ønsker, der er lige præcis der, hvor den enkelte forening er lige nu. Hvordan går det med mobilisering af frivillige til idrætslivet? Det er en udfordring efter corona. De frivillige har jo fundet en ny måde at bruge tiden på, og mens idrætten har været lukket ned, så har de frivillige stadigvæk været aktive, bare i andre sammenhænge. Så foreningsidrætten arbejder lige nu intens på at gentænke, hvad det vil sige at være frivillig i foreningsidrætten. Men jeg er optimistisk på lang sigt. Jeg er sikker på, at de frivillige vil også i stort tal finde tilbage til foreningsidrætten. Og det fungerer også på nuværende tidspunkt, men vi kan mærke, at der mangler hænder til opgaverne. Hvis du skulle så sige meget kort, så kort som muligt, hvad er i grunden kernefortællingen for idræt i Danmark, som det ser ud lige nu? Idræt er den kraft, der bevæger og begejstrer hele Danmark på og uden for banen. Vi er alle sammen på en eller anden måde i berøring med idrætten, både i forhold til de store resultater, de store begivenheder og dagligdagen ude i foreningerne. Hvad ser du mest frem til i idrættens verden i 2023? Jeg ser jo frem til, at den brede foreningsidræt udvikler sig og virkelig kommer til at samle Danmark i en tid, som er svær med inflation, med energikrise og trivselsdagsordner. Idrætten har et stort potentiale der, og jeg er sikker på, at idrætten kommer til at indfri det potentiale, og jeg ser frem til at være med på den tur. Hvis vi tager det i sportens verden, hvilke højdepunkter er der i 2023 for dansk idræt og sport? Der er, hvis jeg skal tage sådan den helt store paraply nationalt, så er der DM-ugen, som vi i DIF-idrætten ser rigtig meget frem til. Og så begynder vi jo stille og roligt at varme op med kvalifikationer til det kommende sommer-OL i Paris. Der skal også være plads til gæsternes synspunkter. Du har opmærksom lyttet til de gode taler her under årets nytårskur. Hvad bemærkede du særligt i talerne? Jamen, jeg synes, i forhold til det der med foreningsarbejdet og de frivillige, der synes jeg egentlig, at man har stor fokus på at bevare de her gode relationer til de mennesker, der gør et kæmpe stykke arbejde inden for både foreninger, men også i frivillighedslivet. Hvordan ser du udfordringerne for det frivillige foreningsliv i årene fremover? Jamen, jeg tror da, at som han også siger, at der er faktisk sket efter coronatiden, så er der sket fremskridt igen, og det er vendt til det positive. Og det synes jeg, at det er et samfundsopgave, at vi alle sammen er med til at løfte. Og jeg synes, her i Sønderborg gør vi jo et kæmpe stykke arbejde, både den enkelte borger, men også det er utrolig vigtigt, at vi får vores børn med ind i forhold til deres trivsel, og de her familier også, som har brug for noget hjælp. Hvordan ser du mulighederne for at rekruttere frivillige til både
sportsklubber, idrætsklubber, til sociale klubber, etc. i tiden fremover. Ja, men jeg tror, at det er jo det, de oplever mange af dem, det er, at det bliver sværere og sværere at få folk til at hjælpe. Og der tror jeg også, både os som forældre, men også helt generelt, der skal vi tage et ansvar i det her fællesskab for at løfte. For det er jo noget, vi gør for vores børn, men også i det, at der er også nogle grupper, der har behov for de her foreninger på den ene eller anden måde. Ja, der er grupper af mennesker med særlige behov. Ja. Og der er også foreninger, der hjælper dem. Ja. Hvordan er det med at rekruttere frivillige til de foreninger? Jamen, nu er jeg jo selv næstformand i SIND, og det synes jeg faktisk, jeg synes, vi har en rigtig, rigtig god gruppe, og vi har en god bestyrelse, og der er rigtig mange, der gerne vil hjælpe til. Men jeg tror også, det er rigtig vigtigt, at man har fokus på, at alle kan jo bidrage med et eller andet, men det er ikke, måske ikke det hele, men vi kan alle sammen bidrage med en lille ting, og det gør jo en stor helhed i foreningsarbejdet. Og det er jo også det, jeg oplever i SIND. Jeg synes faktisk, at vi hjælper rigtig mange mennesker, og også af nogle mennesker, der er i systemet i forvejen, at de ikke bliver fastholdt i systemet, så de ligesom kan bruge foreningen. Nu har jeg været til et hav af nytårskurer igennem årene, både her og andre steder, men her, det er sådan lidt særlig en følelse af samhørighed, samarbejde, hvor vi er på et helt andet niveau, end man oplever så mange andre steder. Og faktisk også end tidligere. Altså, det bliver bedre og bedre, synes jeg. Hvis vi så går til talerne, jamen altså, jeg kan jo godt lide, at borgmesteren lige trækker rammerne op og også igen kører på nogle af de highlights, der er nødvendige, som byrådet nu engang har besluttet, at der skal arbejdes med. Og så siger man, hvad kommer der så i de næste taler? Jamen, der kommer jo lige præcis noget, som rammer ind i de highlights der. Altså, hvis vi tager Lars Tvind, han rammer lige præcis, hvad er det, der er vigtigt for os? Borgmesteren var inde på, at vi er nede på at have reduceret med 55% CO2. Det rammer ind i det landspolitiske også. Og Lars Tvind følger op på nogle af højdepunkterne også omkring tiltrækning og infrastruktur osv. Og så er der en anden ting, som jeg ved, borgmesteren og byrådet har gået meget op i også, nemlig foreningslivet og det frivillige. Og der må man jo bare sige, at det sidste indlæg fra DIF-formanden, gammel Sønderborg-dreng, det ramte jo lige i øjet også. Så det er sådan nogle ting, altså man kan let komme til et arrangement som det her, hvor man siger, at det var meget hyggeligt, og der er der en lille smule snak, uden måske så meget indhold fra talerne, måske kun en enkelt tale, og så har man jo så til en god seance. Men her er der både en god seance, plus at der var noget dybde i de der taler. Så det, synes jeg, var en rigtig god eftermiddag. Hvis vi skal prøve at se lidt på erhvervsudviklingen, ja. I relation til din branche, at rekruttere. Hvordan er situationsbilledet med hensyn til at rekruttere kvalificeret arbejdskraft og lederroller til Sønderjylland og Sønderborg? Det vil sige, det har været meget værre, hvis jeg skal sige det sådan på jysk. Altså, nu er mobiliteten jo blevet helt anderledes. Altså, jeg startede i branchen, der var det et problem, hvis man boede i Åbenrå og skulle arbejde i Sønderborg. Det er helt vildt. Altså, jeg har måttet give afslag til nogen, der boede i Åbenrå, fordi de ikke vil flytte til Sønderborg. Det er jo gradvist blevet bedre. I dag er det næsten ligegyldigt, hvor man bor, også på grund af, at mange af møderne kan foregå, uden at det er rent fysisk. Men jeg vil da sige, at Sønderborg er blevet lidt af et hotspot. I gamle dage, der var det så trekantsområdet, og der var de fire store byer, men Sønderborg er kommet op i den liga. Altså, jeg tror, det er bestemt lige så let, og måske endda lettere at trække nogen hertil, end til Esbjerg. Esbjerg, jeg ved ikke, hvad det er. Altså, der er stadigvæk det der barriere med at komme ud til, de siger, det lugter af fisk. Der har ikke været fisk, jeg ved ikke, årtier derude. Men det er en barriere, man skal hen over. Jeg tror også, det går bedre i Esbjerg, men det har virkelig været et problem for dem at trække højt uddannet arbejdskraft til. Det synes jeg er blevet langt bedre her. Dette var DK Syds reportage fra årets nytårskur på Altium. Hvor sløret for udsigten til 2023 er løftet. Godt nytår.